scoret 3 mål. Til gengæld har han ikke scoret mål siden Niklas Alenius. Nikolaj Thomsen forsøger at tvinge sig igennem. Kommer han også op på Stoltenborg. Enevoldsen. Gigantisk mulighed til OB. Først Thomsen, siden Enevoldsen. Ja. Justesens stor tosa til ansigtet. Måske en lille smule grogge. Får i hvert fald ikke afvist det her i to omgange. Kæmpe chance, Thomsen på stolpen først. Og Enevoldsen. Som bare skal sparke den ind i stort set tom mål, men rammer altså lige nøjagtigt den ankel, han ikke skal ramme. Thomsen helt fri på kanten af feltet. Massiv trafik ind foran Jesper Rask, der får den bokset væk. I anden omgang Wirtz. Ja, Thomsen var helt fri. Wirtz blev helt fri. Og brugspillerne er meget bagtunge. Mange folk ind omkring. Målmand Rask, der kommer fint ud ellers. Men får den altså bokset et farligt sted hen. Det var ikke kommet bag på mange aalborgensere, hvis Rasmus Wirtz havde sparket den der ind. Han har som tradition med at score ganske få mål, men når de kommer, så er det vaskeægte perler. Jønsson. Damborg går langt ud for at forsøge at lukke ham ned. Jønsson slider sig igennem. Thomsen er godt med plads. Jønsson! Super kombinationer af AB, og de er bare et enkelt stik med brøden fra at komme foran. Og så Rasmus Jonsson, der tager det her løb. Prøv at se, Damborg her bliver sat, stopper op. Det dur ikke som Hobro-spiller. Lige pludselig pladsen. Thomsen. Rasmus Jonsson, det er rigtig, rigtig flot. Det sender tankerne tilbage til guldsæsonen. Og Nikolaj Larsen kom i problemer, men det var til gengæld lidt lir. Ej, det var det. Der er en berøring på fra Morten Bæk Andersens fod. Enevoldsen slår sig igennem. Enevoldsen med en helt fri mulighed. Stor redning af Jesper Rask. Den her fra Enevoldsen. Selvfølgelig rigtig fint også kommet ud af Jesper Rask. Men han skylder. De er over det hele OB spillerne. 64% af boldbesiddelsen. Ej, var det fint. Thomsen! Igen må han strække sig. Jesper Rask. Vildskaben er også amputeret. Det her er jo selvfølgelig fremragende af Thomsen igen. Vildskaben er amputeret, fordi Hobro-spillerne simpelthen ikke har sammenhæng i deres defensiv og ikke er forudseende nok. Nu kommer til Forreste. Samles op af Wirtz. Enevoldsen! Ja. Der er nok at se til ude i vores vogn her med at få redigeret highlights til pausestudiet. Tjørnelund skal sende en frisparksbold afsted ned mod et arsenal af OB-fans. Han sparker på mål, Tjørnelund! Og Larsen vifter den ud til hjørnespark. Placeret ude ved den ene stolpe, hvor der i hvert fald testet Nikolaj Larsen i målet. Og så igen OB, hvor de ser bedst ud. Spiller på fødderen på den sidste tredjedel af banen. Lukas Aitala. Ind til Elenius. Der kommer også noget ud af det for OB. Nej, de er meget direkte at komme til. Så mange fine chancer. Fornem aflevering på tværs til Lukas Aitala. Der finder Thomsen et lovende angreb for OB. Thomsen tipper den over bagerst, hvor der er plads. Godt med plads til Jønsson. Igen Thomsen, der løber de her små rum. Prøv at se, hvor tydeligt han viser, hvor han vil have den. Fin aflevering Reitzel af Thomsen herovre i bagerste rum. Masser af plads til OB-spillerne igen. Kasper Risgaard tager en chance med en dribling. Ej, de kommer, ind på kroppen nu, OB-spillerne. Ej, var det fint. Hobro bider fra sig. Finesse fra Gøtjankaja. Gøtjankaja! Forsøger at finde et hul imellem benene på Nikolaj Larsen. Ej, jeg tror, han havde indstillet sig på, den ville han selv afslutte. Kigger op. Men han forsvinder, Morten Bæk, for ham, og så vælger han altså at gå hele vejen selv. Prøv at stikke den imellem benene på Nikolaj Larsen, ser det ud til. Plopjammer ikke. Lad sig sætte så nemt. Ja, det er et slibrigt første touch af den unge mand, der har levet hele sin fodboldtilværelse i en anonym skikkelse på Randers ungdomshold. Frank Stamborg og Justesen. Gøtjankaja! Larsen får lapperne på! Mikkelsen! Justesen! Rammer helt skævt. Den her fint fra Kaja. God redning. Så bliver han sat op her. Her skal han bruge højrebenet. Justesen.
Det tror jeg ikke, han stoler nok på, den store kaptajn Mads Justesen, men en af de bedre muligheder til Hobro i en første halvleg, hvor der har stået AaB på det meste med 0-0 ved pausen i slaget om Nordjylland. Blop lige ved at skvært i den. Larsen, det går direkte ud til Mikkelsen. En god mulighed til Hobro bliver foræret. Gøtjankaja frem mod Mads Jensen. Forsøger at komme udenom Nikolaj Larsen, men hyperhurtigt keeperspil af AaB's ankermand i buret. Redder det ind for dem. Ja, man kan kalde det indkalkuleret risiko, men det må bare aldrig ske, det her, Nikolaj Larsen. De vil gerne spille fodbold ned bagfra. Det her er for ære at bruge en gigant chance. Gøtjankaja, fantastisk aflevering. I første halvleg var AaB's pasningsspil som en velsmurt maskine, der bare stemplede afsted og lagde mærker ind i defensiven hos Hobro. Det kan være, den er ved at komme tilbage. Fint ser det i hvert fald ud. Enevoldsen! Ja. Det hurtige short pass. Små afleveringer i meget små rum. Der er så også en stor fod, der lige kom på tværs fra Justesen. Men ligger fornuftigt. Rask kommer lidt i problemer. Risgaard. Presses af Kasper Poulsen. Oh. Fremragende af Kasper Risgaard. Træffer overlæggeren. Sublim detalje af Kasper Risgaard. Ja, kampen helt klar delikatesse. Kasper Poulsen er stærkt defensiv. Han bliver fuldstændig rundtosset her. Og så for anden gang kampen på træværket. Som selvfølgelig er lavet af stål. Specielt når vi taler Hobro. OB'erne vil skifte Rasmus Jønsson ud lige om lidt. Først sender de Enevoldsen afsted. Enevoldsen! Krøller den væk fra målet. Endnu en kæmpe mulighed til Thomas Enevoldsen, der får anden halvlegs største tilbud og også havde det største i første halvleg. Ja, det logiske er selvfølgelig at sparke med en hård inderside i det korte hjørne. Flat. Udenom keeper Rask. Ja, han scorede 4 mål i 4 kampe fra positionen som spidsangriber i sidste sæson. Hans yndlingsposition i det system, som OB spiller. Børsting svinger den ind, lige ved han kan ramme Kenneth Emil Petersen med sit første gangs indlæg. I stedet for forsvarsspilleren den videre ud til Risgaard. Risgaard får det ind, og fremragende hættet af Niklas Elenius. En storartet redning af Jesper Rask, der flakser med armene som en flagermus vinger. Jesper Rask har udviklet sig så kolossalt igennem det sidste års tid i Hobro. Ligger bare på her. Han havde jo også de her feberredninger, der gav point til Hobro sidste sæson her. Det skal han altså op med ind i kampens sidste minutter. Og en redning, der kan give ham det første clean sheet siden april, hvor det blev 0-0 mod FC Midtjylland. Oj. I hold med et dårligt touch. Ja. Andreas Brun kigger fremad, vender bolden mod siden. Børsting. Venstre ben til en lægge. Flat ind af slags. Risgaard! Hvor står det ud? Risgaard igen! Og vi gør det i tillægstiden! Fantommål til allersidst af Kasper Risgaard! Og slaget om Nordjylland tager en ny drejning! Storbror med en sidste øjebliks Olfots til de stakkels Hobroer, der kæmpede og sled, men ikke kunne holde OB-spillerne ud til sidst. Det var de to unge indskiftere, de ynder egen avl her, var det altså Brun Børsting, der gjorde det for den. Risgaard selvfølgelig fantastisk, bander sig selv fri. Bang, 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 siger det lige fra Risgaard. Bruger altså lige stolpen som et bandespil bagom Jesper Rask, sagsløs. Fantastisk, at han tror på det hele vejen, Risgaard, at han er den, der først over riposten. Det er den rutinerede, tilbagevendte OB-mand, der er kørt i stilling til at give Lars Søndergaard den første sejr. En lille supersejr for Lars Søndergaard i allersidste sekund. Sørger for forløsning og de første 3 point til den tidligere OB-spiller og assistenttræner, der nu har hovedansvaret. Og også fik forløsning for, at hans hold havde det meste pres og de fleste chancer set over hele kampen. Ja, de skulle have afgjort kampen de første 25 minutter. Ingen tvivl om det.